Ja, der var ikke meget positivt hent der. Det er muligt, der er lidt mere hent ved togtrafikken. Lad os høre om, hvordan det går med strækningerne i de sydlige Sjælland og på Lolland-Falster. Driftområdeschef Erik Hauge, må vi bede om en rapport over den aktuelle trafiksituation, som den ser ud fra kommandoposten i DSB, Næstved? Ja, jeg må sige, at situationen på Sydsjælland, Lolland og Falster, den er uændret. Vi kører altså ikke tog. Men vi har her for en halv time siden sendt et sneplovtog afsted sydpå, og den prøver om sneplovtog prøver, om det kan forsere de snedriver, der er på strækningen. Og det er vores akt at gennemføre sneplovtoget til Nykøbing Falster i første omgang. Når så jeg får en melding fra det personale, der er ombord i sneplovtoget, så må vi disponere, hvad vi skal gøre. Vi har et tog holdende parat i Nykøbing, der i givet fald kan starte nordpå, både for befordring af rejsende fra Falster, men også de rejsende, der er snedt inde i Vordingborg, får måske en mulighed for at komme med. Sidst nævnte kan jeg vel næppe sige noget bestemt klokkeslæt på, men det bliver fra Vordingborg måske ved 13.30-tiden, 14.00-tiden. Men jeg vil i god tid underrette politiet i Vordingborg, så de kan få alarmeret disse mennesker, så at de får videre, at der er en togmulighed. Men det er alt afhængigt af, hvilken melding jeg får fra sneplovtoget. Men du må da vide noget om de snedriver, som sneplovtoget skal forsere. Vi har ikke en nøjagtig opmåling af driverne, så må jeg nok sige det. Men det er så kraftige driver, at der er et tog, der kørte fast i aftes på vej fra Vordingborg mod Næstved. Det sidder dernede endnu, men dog uden rejsende. Men lokomotivføreren er stadigvæk ombord på toget. Ham skal vi have bjerget hjem nu, og det gør sneplovtoget. De bjerger lokomotivføreren hjem. Men vi har så for at helgardere os med sneplovtoget, så har vi fået assistance fra CF-kolonnen i Næstved. Der er 5 mand med, udrustet med skovle, og vi har yderligere 7 mand af vores eget personale med sneplovtoget. Så jeg tror nok, vi skal få os kæmpe igennem driverne. Men hvordan situationen så er, om det er forsvarligt at køre tog fra Nykøbing og nordpå, det må jeg lige vente med at tage stilling til, indtil jeg har en melding fra sneplovføreren. Erik Hauge, det vil sige, at foreløbig ser det altså lidt håbløst ud sydover. Hvis vi nu ser nordover, altså fra Næstved og indad mod København, ja. Roskilde København. Ja, der kører vi regionaltogen, og vi standser ved alle stationer, og vi kører et tog nu kl. 12.20, og det kommer til at køre nogenlunde til tiden. Det kører kun til Tostrup, og så må de rejsende skifte til S-togene, fordi Københavns Hovedbanegård kan ikke tage regionaltogene og fjerntogene ind. Sådan ser situationen. Der er altså befordringsmuligheder. Men vi kan ikke sige, at vi kører efter køreplanen. Det kan vi bestemt ikke. Ja, og Henning Jensen Malling, du har en tilføjelse. Ja, jeg har lige været i forbindelse med Rødby Færge, hvor man siger, og det kan jo være, at der er nogen, der venter på passagerer, der er strandet dernede, at samtlige passagerer, som er strandet i Rødby Færge, de er indlogeret i sportshallen, hvor de bliver forsynet med mad og juice og alt, hvad de har brug for, og det bliver de forsynet med af civilforsvaret. Også personalet og de dårligt gående, dem der ikke kan komme over i sportshallen, bliver forsynet af civilforsvaret. Og så siger Rødby Færge, at der stadigvæk sidder 500 mennesker på færgen Deutschland, og de sidder og venter på, at der skal ske noget i situationen. Som de udtrykte dernede, vi sejler ikke, vi kører ikke, og det er meget, meget svært at overskue situationen, som den er lige i øjeblikket. Har de fået vand og kaffe? Det tror jeg nok, de har fået klaret dernede, men hele Rødby-området er isoleret. Man kan ikke komme nogen vegne. Ja, så kan man blive tvunget til at have det godt med hinanden. På Lollandsbanen har man i dag prøvet at komme i gang med trafikken mellem Nykøbing og Nakskov, men den sneplov, der skulle rydde sporene for sne, den sidder altså stadigvæk fast ved Avnede. Det betyder, at Lollandsbanen hverken kan køre med sine lynetter eller med sine busser, og det er tvivlsomt, om man overhovedet kommer i gang med at køre i dag.
Og så skal vi lige fortælle, at hovedvej A2 fra Rønnede mod Tappernøje stadig er lukket for sydgående trafik, men altså åben for nordgående trafik. Civilforsvaret i Næstved hjælper i øjeblikket Amtsvejvæsenet med at prøve på at rydde også det sydgående spor på hovedvej A2, men som sagt, det sydgående af spor er lukket endnu, men man kan altså komme afsted nu fra Tappernøje og nordpå. En tyv har i nat sat Stubbekøbing Kommune i en slem kattepine ved at stjæle noget af kommunens snerydningsmateriel. Det drejer sig om en gul Ford 500-traktor med frontlæser. Det formodes, at den er efterladt i området omkring Stubbekøbing. Den har et politinummer, der hedder CN58200. Så hvis de ser en gul traktor med frontlæser, så sæt dem i forbindelse med politiet i Nykøbing Falster. Telefon 85 14 48, og de har så meget sne dernede, så de nok kan bruge den. Vi har en meddelelse fra politiet i Køge til bilister, der er Sydmotorvejen er på vej sydover. Sydmotorvejen bliver spærret, og bilisterne skal dreje af ved Algestrup og derefter køre ned på motorvejen mod København og køre tilbage. Man kan simpelthen ikke komme igennem på motorvejen, og også den gamle landevej er spærret, så det kan ikke lade sig gøre at komme igennem den vej. Politiet laver vejspærringer på stedet. Ved frakørselen på Sydmotorvejen til Haslev ligger et par hundrede biler i grøften, og man kan ikke komme i gang med at rydde motorvejen for sne, før de mange biler er fjernet. Og så har vi en meddelelse til beboerne på Jungshoved. Teknisk forvaltning i Præstø prøver i øjeblikket at komme igennem med en gummiged. Det er sådan en gravemaskine af en slags til Runeklint, hvor et dige siden i går har været udsat for en kraftig nedbrydning. Man skal prøve på at lappe det, og ingen ved endnu, om der er fare for et dige gennembrud. Vi skal sige til folk på Jungshoved, at selvom teknisk forvaltning fra Præstø kører i området, så er vejene stadig ikke farbare, så lad endelig være med at køre ud. Agersø færge har aflyst al regelmæssig drift, vejret er for hårdt. Færgen bliver overiset, og der er ikke noget stort behov, fordi vejene i land og på øen er lukket. Men færgen vil sejle, hvis der er nogen, der har brug for den, og så skal man altså kontakte færgen per telefon. På Halsskov Knuds hovedoverfarten er afgangene kl. 13.20 og 15.50 fra Halsskov aflyst på grund af vejret. Og det var altså kl. 13.20 og 15.50, at der ikke sejler nogen færge. Fejø Kragenæs, Spodsbjerg Tors og Stubbekøbing Bogø-færgerne sejler ikke i dag. Og så skal vi understrege, at de steder, hvor man prøver på at gennemføre en udbringning af medicin, der gør man det kun i de tilfælde, hvor der er tale om livsvigtig medicin givet på lægeordination. I Nakskov-området har Falk i formiddag prøvet at gennemføre sådanne transporter, blandt andet ved hjælp af Amtsvejvæsenets sneplove, men sidst på formiddagen kørte sneplovene fast. En del håndboldspillere fra vores område har deltaget i et stævne på Fyn, og de skulle være vendt tilbage. Det gør de ikke. Der er i stedet sørget for indkvartering på Ollerup Idrætshøjskole, hvor de også har været til stævne. Og netop i forbindelse med en sådan situation har vi fået et hjertesuk fra flere lyttere. Er de strandet et eller andet sted? Så prøv, om de ikke har mulighed for at underrette deres pårørende, så de ikke unødigt går over enstelige for, hvad der er sket med dem. Altså, sidder de fast et eller andet sted, kan de ikke komme nogen steder, så ring hjem. DSB-busserne på det ydre Sjælland kommer næppe ud at køre i dag, oplyses det fra buscentralen i Skelskør. Det gælder kørsel til Faxe, Næstved, Ringsted, Slagelse og Kalundborg. Det er altså der, hvor man ikke regner med at komme til at køre i dag. Det er også DSB, der har bybuskørselen i Næstved, og her vil man nu prøve, om man kan få sat en kørsel i gang. Det er helt sikkert, at kan man køre, så kører man i hvert fald meget uregelmæssigt. Og jeg kan da oplyse, at taxa i Vordingborg har opgivet ævret. Det skal forstås på den måde, at de har simpelthen lukket deres kontor. De kan alligevel ikke køre nogen steder. Mange forbrugere i Sydsjælland har problemer med strømforsyningen, og vi har ringet til Seas i Haslev. Driftvagt Tommy Pedersen, hvad gør man? Hvad gør forbrugeren, hvis strømmen svigter i Sydsjællandsområdet?
Ja, i første omgang bør man kontakte sin lokale installatør og der indhente oplysninger om, hvorvidt han er i stand til at hjælpe. Og ellers så må de kontakte vores afdeling her i Haslev på 69 20 94, og så vil vi forsøge så godt vi kan at hjælpe. Det ligger for øjeblikket lidt tungt med det, men vi har for øjeblikket altså lige fået tilsavn fra militæret om hjælp fra bæltekøretøjer. Og vi har selv sendt terrængående vogne ud, så vi håber, at vi kan klare de opgaver, vi har ret så hurtigt. Tommy Pedersen, hvor er det, der er problemer? For der er problemer i Sydsjælland, ikke også? Jo, det er der. Der er for øjeblikket omkring Præstø, altså Jungshoved og den sydøstlige del af Sjælland her. Hvad er det for nogle problemer? For øjeblikket har vi heldigvis kun det, vi kalder lavspændingsfejl. Vi har endnu ikke haft højspændingsfejl, så det er sådan set ret begrænset, hvad vi har. Men altså, vi har en del lavspændingsfejl. En lavspændingsfejl, hvordan ytrer den sig? Ja, den ytrer sig på den måde, at for eksempel hvis folk de har oliefyr og sådan noget, så kan motorerne begynde at brumme, og altså, så går de ud. Og de kan altså også risikere at miste lyset, eller noget af lyset begynder at gløde. Har I nogen idé om, hvornår I kan komme og løse de der problemer? Det har I vel ikke, vel? For øjeblikket kan vi ikke sige det helt eksakt, men vi forsøger, hvad vi kan med vores vogne, og har som sagt altså lige fået tilsagn om hjælp fra bæltekøretøjer. Så vi håber, at vi kan komme ud til forbrugeren så hurtigt, som vi nu kan. Lad os lige få telefonnummeret for Ceres i Haslev en gang til. Ja, det var 69 20 94. Og der kan man bare ringe til, hvis der er problemer? Ja, der må man bare henvende sig, så skal vi hjælpe. Ja, og så skal vi lige sige, at Ceres på Lolland Falster melder, at man har måttet afgive de pansrede mandskabsvogne til Falk til nogle meget og absolut livsvigtige redningsopgaver, blandt andet et hjertestop. Ceres har problemer i Sandager, Hander Melle ved Vester Ulslev, på Hasselø syd for Nykøbing Falster og i Marieløst-området. Ceres siger, at folk må væbne sig med tålmodighed. Det kan vare mange timer, inden man kan komme frem. Man er helt afhængig af de pansrede mandskabsvogne. Hvis der er problemer med strømforsyningen syd for Storstrømmen, så bedes de ringe til 84 80 95. Og det var 84 80 95. Ja, og jeg kan lige nå at sige, at vi har fået en meddelelse fra Rødby Kommunes socialudvalg, som siger, at man ikke kan klare med udbringningen til de gamle mennesker i Rødby, eller de ældre mennesker, som man plejer at bringe med ud til. Og det var altså i Rødby Kommune, der bliver ingen madudbringning. Jeg opfordrer naboerne til at kigge ind, hvis de har gamle naboer. Nu skal vi høre radioavis. Radioavisen. Vi går først til Åbenrå for at høre, hvordan det ser ud ved Kajnes. Ja, situationen ved Kajnes og på Sydals i øvrigt udvikler sig nu til det værre. Ganske vist holder Kajnes diget stadig stand, men nu er andre diger på Sydals under pres. Således trues et helt sommerhusområde ved Skovby med oversvømmelser, og selve adgangsvejen til Kajnes, det er dæmningen drejet. Den er begyndt at give efter for presset fra vandet. En del af muren er simpelthen brudt sammen, og vandet truer med at underminere dæmningen. Myndighederne har store problemer med at komme til hjælp. Man forsøger nu at nå dit nye truede område med mandskab, der transporteres på sneplove.